Dansk.dk er et sted i Viborg, hvor du kan komme og få dans, sang og få drama. En scenekunstnerisk skole, hvor du kan lære en masse performativ. Jeg hedder Cecilia, og jeg er 19 år gammel, 24 til maj. Så vi har jo forskellige undervisning, så vi har noget solodrama, og vi har noget solosang, vi har kor, og vi har dans. Vi har jo produktioner ud over den almindelige undervisning, som fylder en stor del af SGK også. Og der har vi blandt andet en stor musical hvert andet år, som vi jo lige har haft. Vi har lige afsluttet Rents, det gjorde vi her i slutningen af november, på Viborg Teater. Den musical prægede ret meget det efterår, også for SGK-eleverne, fordi vi var selvfølgelig nødt til på et vist tidspunkt at gå koncentreret ind i den her Rent. Til de her store projekter, til Rent for eksempel her, der var der åben optagelsesprøve, hvor folk fra hele oplandet kommer til prøve og ligesom tager med. Og der er SGK'erne, dem der går på SGK, de er ligesom garanteret en plads, men de skal kæmpe om at få roller ligesom, ja, ligesom alle mulige andre mennesker. I forhold til Rent, så havde vi jo starten, der var det jo en enkelt weekend hver anden uge, hvor vi ligesom brugte tid heroppe. Sådan hele dage, både lørdag og søndag heroppe. Det var bare, fordi der også var folk med udefra, som ikke gik på SGK, så var der bare en lidt anden stemning omkring det. Vi havde jo en fest alle sammen, når vi var på teateret og sådan øde heroppe. Men specielt, da vi kom ned på teateret, så teateret gør bare et eller andet specielt med en. Optagelsesprocessen, det er, at der er en weekend, hvor man kommer herop til os på skolen, og så vil der være en drama-audition, hvor du får tilsendt nogle tekster, du kan vælge mellem. Og på samme måde vil der også være nogle sange, eller du kommer med en selvvalgt sang og synger den for os. Og så vil der også være en form for danse/bevægelsesprøve. Man skal helt klart søge på SGK, fordi at det er en kæmpe læringsmulighed, og et mega fedt fællesskab. Går det også at lege lidt med tanken, om man skulle gør det til en profession og leve af det. Og det er helt klart noget, man har mulighed for ved at gå her.